Mo, du har lige forlænget din kontrakt med AC Horsens i 3 år. Hvorfor har du valgt at forlænge? Jamen, jeg har haft en super fed tid her i de første 3-4 måneder, jeg har været i klubben, og jeg har følt mig meget velkommen siden den første dag, og jeg fik relativt hurtigt min debut. Og så har jeg fået en masse indhop i Superligaen og kunne få lidt mere seniorerfaring, end det jeg er kommet med. Og så, ja, jeg følte, det var den rette beslutning for mig lige nu, og det rette step i min karriere, og helt oplagt at tage 3 år mere her. Er det gået relativt hurtigt for dig, siden du startede en prøvetræning i oktober her? Hvordan har du oplevet de 3-4 måneder? Jamen, som sagt, så gik det meget hurtigt, hvor jeg skrev under om aftenen, efter jeg har været til prøvetræning og kom ind og debuterede i en pokalkamp dagen efter. Så det gik relativt hurtigt. Men ja, jeg har selvfølgelig fået en masse indhop i Superligaen og i pokalen også, og har fået en masse erfaring, og jeg synes også fint, jeg har gjort det fint her i starten, og selvfølgelig skal man vende sig til niveauet, fordi at jeg er kommet fra ungdomsfodbold i dag, men jeg føler, at jeg er kommet ret godt med. Og Mo, hvis vi kigger lidt på dig, hvilken baggrund har du så som spiller? Jamen, jeg havde min første ungdomsår i Kolding, hvor jeg spillede indtil jeg var 15, og så skiftede jeg til Brøndby, hvor jeg spillede gennem hele min 17-tid, og så skiftede jeg så til FC København, og var der i 2,5 år, indtil jeg kom til prøvetræning her. Ja, hvad er dine erfaringer med landsholdsfodbold? Jamen, jeg har været med rimelig meget på ungdomslandsholdene, hvor jeg har spillet 28, tror jeg har, og scoret 11-12 mål, så jeg har en rimelig fin statistik der i hvert fald. Ja, hvis vi kigger lidt længere nu her, Mo, så har du en 3-årig kontrakt i AC Horsens. Hvad er ambitionen for de 3 år? Først og fremmest er ambitionen selvfølgelig, at vi skal blive i Superligaen i år. Det er nok vores fælles ambition, og selvfølgelig personligt for mig, så vil jeg selvfølgelig gerne komme med nogle flere indhop og være mere kampafgørende, og selvfølgelig få nogle starter i løbet af det næste halve år. Og så på længere sigt selvfølgelig kunne byde mig til og kunne starte nogle flere kampe, og forhåbentlig være så god en dag, at jeg kan komme udlandsk og på med nogle større kræfter der. Og jeg håber i hvert fald selv, at med tiden så kan jeg vise, at jeg er god nok til at komme afsted på det niveau.